Man kan også se, der er en lille smule mindre skub i dinen, fans. Men det er ikke en stor forskel alligevel. Så lyder dinen bedre over det meste af spektret. Okay. Ja, det er lidt meget. Jeg tager også lidt længere til. Den ser da pæn. Jeg har faktisk slet ikke prøvet mine. Var det med eller uden flaps? Jeg gør halv flaps. Nå nej, men jeg tænkte med stålene. Stålene uden flaps, okay. Pas på græsset. Jo. Det tror jeg også. Man kan ikke flære den sådan, når man skal være forsøgt på langsomt. Ej, jeg synes faktisk, det var okay.